Hej, i dag vil jeg vise jer, hvordan man programmerer HTML. Det første, I skal gøre, er at installere det her Notepad++. Eller det behøver jeg faktisk ikke. I kan også prøve at bruge den her Notepad her, ikke? Notepad her. Nå. Men det første, I skal gøre, hvis I har det her, er at gå ind i HTML. Og så et sprog, og så H, og så HTML. Og så skriver du. Først, du skal skrive er HTML. Sådan her. Den der streg der, det står for slut. Sådan. Det er en kategori, det er den største. Så skal vi skrive head. Head. Det er hovedkategorien. Og så title. Det er titlen, altså fane-ikonet. Så skriver vi bare test. Og så nu kommer vi til den vigtigste del. Det er vores body. Husk den der tegn der, det står på slut, så det skal jeg altid lave næsten. Og så skal for at lave en baggrundsfarve, skal vi BG color og lige med. Sådan her, og så vælger jeg bare, så kan jeg bare skrive det på ens, den tager bare rød. Nå, så er det for eksempel rødt. For at lave en overskrift, skriver du H1. Og så slutter man her, sådan her. For at få en overskrift i midten, skal vi skrive sensor. Og så skal jeg bare skrive lidt noget. Jeres overskrift, som for eksempel kunne være test. Så har jeg så det i jeres ting der. Og så kan I så nu kan vi for eksempel lave en knap, eller nej, måske en helt almindelig tekst. Det hedder bare en A-tekst. Den her. Så man kan stort set få alting i midten, som ses på hjemmesiden. Så skal vi bare skrive noget random, som for eksempel eller noget. Og så vil det komme frem som en A-tekst. Der er også en I-tekst, det er sådan noget italiensk ting. Meget sjovt. Skal vi bare skrive noget I-tekst der. Så prøver vi at gemme det her. Og så skriver vi til skrivebord. Og så kan vi bare kalde det et eller andet test. Dot. Og det skal være gemt som en HTML-fil her. Så er det her, hvis I kan se det her. Ja. Og så dobbeltklikker jeg på det. Og så kommer jeres ting frem her. Overskriften her, test. Det er vores A-tekst, og det er vores I-tekst. Så det var det. Vi ses.